Savner du lidt længde på din golfslag, så har jeg et tip til dig her. Mit navn er Andreas Kali, jeg er træner af Dansk Golf Akademi. I dag er vi i Charlottenlund Golf Arena. Jeg har lånt et lille trick i dag fra den dygtigste golfspiller gennem tiderne, Jack Nicklaus. Han udtalte engang, at når han skulle slå et rigtig, rigtig langt golfslag, så var hans fornemmelse, at hans højre bukselomme, den flyttede sig direkte baglæns i hans tilbagesving. Det gør et par ting i ens golfsving. Det gør blandt andet, at ens hofte, den roterer mere. Når hoften roterer noget mere, så gør det, at vi kan svinge køllen længere tilbage, end vi gør normalt. Når køllen svinger længere tilbage, så kan den nå at samle mere fart op på vej ned. Så når du virkelig skal til at slå en lang en, og du står på det her hul, hvor du virkelig skal slå et langt drive, så kan det være en rigtig god tanke at have, og få højre bukselomme bagud. Held og lykke med det. Vi har startet et helt nyt træningskoncept i Dansk Golf Akademi, der hedder Gå til Golf. Gå til Golf går ud på, at du til en fast lav pris kan få ubegrænset holdtræning i Smørum Golfklub, Charlottenlund Golf Arena og Frederikssund Golfklub. Vi udbyder et bredt udvalg af forskellige træningshold. Du kan enten vælge at tilmelde dig holdene enkeltvis, eller også så kan du vælge at tilmelde dig et af vores 3 forskellige Gå til Golf medlemskaber. For kun 99 kroner om måneden, så kan du få 60% rabat på listeprisen på alle holdene. For 199 kroner om måneden kan du få 90% rabat på listeprisen på alle holdene. Og for kun 299 om måneden, så kan du deltage ubegrænset på alle de forskellige træningshold i alle 3 golfklubber. Du kan læse meget mere på danskgolfakademi.dk eller på golfoplevelser.dk. Vi glæder os til at se dig.